Borgens Marked, det er simpelthen et middelaldermarked, hvor at vi forsøger at bringe middelalderen til live igen. Markedet foregår på Spøttrup, hvor at vi prøver at få gjort borgens historie så nærværende som overhovedet muligt. Her på markedet, der kan du opleve rigtig mange forskellige aktiviteter. Der er musik, der er gøjl, der er rundvisninger inde på borgen, der er fægteskole, der er skriveværksted. Så det er sådan rigtig mange af middelalderens færdigheder, du kan blive kloge på her. Hele det her sanselige, det er en kæmpe stor del af middelalderen. Så vi har et helt madområde, hvor at du kan få god øl, du kan få helt stegt pattegris, og du kan fornemme middelalderens sanseindtryk. Inde på borgen, der prøver vi at lave sådan et univers, hvor at man kan komme ind og opleve, hvordan har det været at leve på borgen? Hvad tøj har man gået i? Altså, hvad våben har man brugt? Hvordan har man skrevet? Altså, sådan komme lidt dybere ind i, hvad vil det sige at have været på en bispeborg i middelalderen.